Så ja, jeg ved godt, det ikke er det bedste kvalitet for. Så vi kører til Espe, og så kører vi en tur tilbage til Vantinge. Og så er det lidt Rådgiverting eller noget. Det er bare, jeg lige kørt hjem fra en af mine venner. Så det er altså det. Jeg ved ikke lige, hvor lang turen kommer til at være. Så jeg gælder, hvis jeg bliver stoppet af politiet, fordi så er jeg fucked. Men altså, lad os køre. Og se, om der kommer nogen bil. Nej, det gør der ikke. Ja, vi må undskylde, at kvaliteten ikke er så god, men jeg kører ikke med GoPro, jeg kører med min telefon ind under mit visir. Så jeg bruger faktisk min telefon til at kigge fremad og det. Og så bruger jeg lidt siderne. Altså, det er det, jeg kører med, og så må I græde over det, hvis I ikke er tilfredse med, hvordan jeg kører. Altså, nu har jeg ikke Nora eller nogen med ud at køre, så jeg kører selv en fed motorcykel egentlig. Nå. Men det er ikke det handler om. Det handler om, at vi skal ud og køre knallert, og det bliver bare fedt. Ja, så det er... Vi er lige kørt fra Vantinge af. Der er ingen, der bor der andet end min ven. Og det siger jeg ikke navn på ham. Jeg nævner ikke navn på ham eller noget. Men altså sådan det, vi skal i dag, det er bare ud at hygge køre. Ja, jeg føler mig lidt ensom, at jeg kører selv og snakker med mig selv, men altså, der er heste. Men altså, det er fint der, det er hyggeligt nok. Vi skal nok lave et hyggeligt tur ud af det. Altså sådan dybt seriøst, vi skal nok lave en hyggelig tur ud af det. Så jeg ved ikke, om jeg lige skal tanke. Nej, det skal jeg ikke. Ja, jeg har ikke fået tape noget, så jeg kan ikke tape min telefon fast til mig, som jeg har planer om. Men altså, jeg håber, det har godt nok kvalitet til jer. Så sådan dybt seriøst, jeg håber virkelig, det er god kvalitet der. Ellers er det sådan virkelig irriterende. Jeg risker mit liv på det her. Men fuck det. Vi skal jo altså dø i dag. Ja. Jeg skal nok edite den her video, så den ikke bliver så lang. Ellers så bliver det sådan en fin nok lang video, semi. Det er fint der. Jeg skal lige droppe et like og subscribe, når vi kommer dertil. Så kunne det være rigtig dejligt. Ja. Hvad der er at sige? Jeg er ude og køre alene. Der er ingen, der gider at komme ud og køre. Alle er sammen med deres kæreste, eller så er de sammen med vennerne, ikke gider at komme ud og køre med mig. Og jeg er den eneste, der sådan lige magter at komme ud og køre. Jeg er sådan lidt, jeg har lige behov for at komme ud og køre. Nu hvor jeg går på efterskole og det der. Nu skal jeg lige kigge, hvor fuck jeg kører henne. Ja, tak. Ja, nu er det lidt bedre kvalitet, tror jeg. Også for mig, fordi nu kan jeg bedre se. Ja, tak. Ja, og dem der spørger, hvorfor kører du med sidespejl? Ja, det er lige noget, jeg ikke magter til at pille af. At det kan godt være, at jeg gør det senere hen, når jeg skal til at sælge den, eller sådan noget. Fucking du, mand. Og jeg magter ikke lige nu. Altså, jeg overvejer også at købe en til knallert, men det tager også bare sin tid, og skal til at hente nye knallert og sådan noget. Jeg skal til at lave på den, hvis man skal have tunet. Jeg gider ikke til at købe en ny, fordi altså en til siden af, jeg magter det ikke. Selvom jeg har en stående hjemme med min mormor og morfar, så magter jeg ikke til at købe den. Eller til at stå og bruge penge på den, altså. Når jeg har en knallert, der kører fint, og jeg skal lave en skid ved den, så jo, den er 4-takter.
Hvad fuck vil I gøre ved det? Kom og tag den, hvis I vil gøre det. Hvis I så det der motorcykler længere henne, gad jeg godt at blive sådan en rytter. Og så kommer der lige bilen. Ja, jeg tror bare det bliver en tur til Esbjerg, ikke nogen andre steder. Ja, der er en gut, der kiggede mærkeligt på mig. Så vi har Ringe, Esbjerg, Svendborg. Respekt til Svendborg, respekt til Ringe, respekt til Esbjerg. Så der har været panser i Esbjerg, så gider vi ikke, det er også i Ringe, det er også i Svendborg, det ændrer jo ikke på noget. Men der, jeg ved ikke lige hvad fuck de der panser lavede. De var hjemme hos en eller anden og legede med en eller anden hund eller sådan noget. Jeg ved ikke lige hvad fuck de lavede. Dårligt mærkeligt. Ja. Og jeg skal nok gætte den her video. Jeg er sådan hen ved en tank, jeg tror jeg kører hen til OK-tanken, og så må jeg droppe en ny video ud. Hvad fuck laver dem der, man? Er jeg autist eller hvad? Ja, hvis de kommer og fucking dytter af mig, jeg har hakket skidespejlet af dem. Sidespejlet, er det ikke det, det hedder? Ikke skidespejlet, men sidespejlet. Det er fint, din fucking autist, mand. Han må godt holde op. Han må godt bremse op. Jeg tager den her, om jeg klapper ham ned. Så må jeg også være der på YouTube. Det går ordentligt faktisk ordentligt sjovt. Og det værste er, at der var en mekaniker, du kunne have holdt det. Ikke andet end fucking 20 meter væk fra dem. Og så kan du tage de ikke den mekaniker, eller køre lidt længere ned her, hvor der er parkeringsplads herhenne. Altså, er man autist eller hvad? Jeg svær, der er folk, der er autister her omkring. Ja, så har vi Esbjerg Møbelforretning, hashtag, jeg tror ikke, jeg ved ikke, om de er gode møbler. Jeg tror, det er dem, altså. Det må I selv teste, hvis I vil købe møbler. Der er rigtig mange biler derinde, det har vi ikke behov for at kigge på, jo, der er faktisk et. Ja. Der er en slagter til leje, hvis der er. Eller lokale hus, tror jeg, til leje. Jeg tror, det er et fedt sted at leje. Ja, respekt til den bil, der kom der. Respekt til Ivar. Det er fucking god pizza, ærligt. Mig og min ven har været inde og spist der flere gange, og det er bare godt mad.